Nu er det 11. december, nu er det 11. december, nu er det 11. december, og jeg skal enchante. Det skal jeg lige om lidt. Kan vi ikke være på samme tid? Jo. Hvor enchanter du? Jeg enchanter en pickaxe. Jeg enchanter sværd. Okay. En pickaxe. What do I take? Ja, okay, er du klar? Jamen, det er mange lige til nogle bomber. Okay. Ready? Ready? Okay, på 3. 1, 2. Skal jeg også enchante? Ja. Okay. 1, 2, 3. Hvad gør lededyrenes banemand? Sidste? Bare et, eller hvad? Nej, IV. Okay, prøv at høre, hvad jeg fik. Ødelægge 3 på pickaxe. Lol. Hvad gør lededyrenes banemand egentlig? Det er vist spiders hjælper. Det er også dem, jeg hader allermest. Her de der fucking høns, de må gerne snart droppe et æg. Drop ikke æg. Nå ja, det var det, vi kunne udforske til. Ups. Nå ja. Jeg dræbte bare høns. Det risengrød, det smager dårligt. Ja, det er gammelt. Okay, jeg finder et æg til dig. 2 sekunder. Skal man ikke bruge 2 æg? Jo. Eller en kylling, hej. Så, ja. 2 sekunder, jeg skal lige nu komme lige om lidt. Så er vi tilbage. Ja. Det skal... Lad os mig for... Han hjælper også lidt på som jeg tror. Okay, jeg rejser lige 20 timer i det bus. Jeg begynder at... Vi skal lave et huset. Ja, det gør du. Ja. Jeg begynder at hakke alt det træ, vi har på den her ø. Og så planter jeg det igen. Men ja, endelig. Nu er det også snart den 24. december. Ja, vi er snart halvvejs. Er vi i morgen? Ja, der er det den 12. i morgen. Så vi er halvvejs. Jo. Det har så også bare taget mega lang tid. Hvordan har din 11. december været indtil videre? Den har været optaget. Altså, jeg har lavet mega lidt. Jeg har mest optaget. Ja, okay, det virker på Spiders. Spiders, de dør på et slag. Ja. Jeg tænkte nok, det var Spiders. Måske er det også Creepers, Spiders og Creepers. Så er det godt slag. Ja. Ja. Skarphed, det er ret dårligt. Ja, skarphed. Ja, for det er kun nogle mennesker, vi skal jo ikke slås i fred. Okay, flamme, det kunne jeg godt bruge. Ja, det kunne så kunne vi få bøf. Ja. Så får vi skal købe bøf. Men når vi får monsterspawneren op, så... Hjælper du egentlig ikke med at bygge huset færdigt? Jamen, jeg lever jo efter de der 2 æg. Nej. Det er vigtigt. Ja, mega vigtigt. Hvis vi ikke får det, så får vi ikke nogen kage til jul. Nej. Jeg ønsker kage til jul. Hvad? Jeg ønsker kage til juleaften. Det er bare snart, men den kommer. Ja. Nej, jeg har en ting, hvad du kan gøre lige nu. Inden du begynder på huset igen. Altså sådan stop. Altså, du kan gå over til julemanden. Sæt et skilt. Julemanden kommer. på besøg hos os. Ja.
Vi bor ved siden af dig på en sneø. Jamen, Så ved han, at der er nogen, der bor der, så kommer han måske på besøg. ja, jeg tror allerede, han ved, vi bor her, fordi han ved jo, hvor de fleste de bor. Hey, der er grisen! Den skal også hedde Kurt. Okay. Jeg synes, du skulle komme og besøge os. Ja. Ej, vil du ikke være med til, at vi laver gulvet ud af noget andet end det der mærkelige træ? Jo. Ja. Altså måske grantræ. Ja. Jeg kan bare ikke finde land. Ja, jeg fik lavet det. Noget af det. Okay, jeg skal lige have... Der er intet land herude. Så øde. Vi går, nu når vi har taget julemandens ting, så skal vi altså have givet ham en Så må gave. vi give ham nogle ting. Ja. Vi må give ham nogle idéer. Ja. Altså, Nej, vi hjælper ham med en ting. ja, vi kan hjælpe ham med at give gaver til folk. Ja. Det skal vi gøre. Så skal han også hjælpe os lidt for det er jo meget at pakke gaver i nøje, det der krigens børn. Ja. Så må han også hjælpe os med et eller andet. Ja. Ej, det er lidt meget. Ja. Jeg er bare med julemanden. Ja. Jeg ved, hvor Rudolf er henne. Han er nok sammen med julemanden, når de flyver rundt. Ja, ellers så døde Rudolf. De fløj over til nisserne, tror jeg. Ja. Alle nisser, det er derfor, de ikke er. Ja, nisserne de bor nok. Så kom hen, og så er de i gang med at lave gaver. Ja. Det tror jeg. Ja. Ja, men det her, det var den 11. december, folkens. Vi vil nok lave huset færdigt. Ja, vi vil langt lave huset færdigt. Undtagen lige med gulv. Det får vi nok ikke lavet helt færdigt. Men ja, vi ses. Derfor laver vi noget offline. Ja, vi ses til den 12. december. Ja, hej hej. Hej hej. Ses dudes.